Hej alle sammen, og velkommen til den her julegave haul. Baby, det er koldt, ikke koldt for os. Lad os sidde sammen som Lego klods. Kom baby, drop din sweater. Og bare ræk lidt tættere. Jeg er tilbage igen i min seng. Og jeg vil lave en julegave haul, sådan så det lige bliver vist. Men jeg skal huske at sige, at det her er selvfølgelig for at lære mig. Det er fordi folk har været interesseret i det. Og folk plejer, som er interesseret i det. Jeg håber, I vil følge med, og hvis ikke, så lad være. Men jeg skulle lige ned og hente mit ur, så det kan vi passende starte med. Jeg har fået et ur fra Dan Brenton. Og jeg har ønsket mig specifikt det her. Det er det lille af dem i rose gold, og så med læder. Med læderbånd. Men jeg har fået to af dem, så jeg skal bytte den ene. Og så går jeg her med den anden. Den har jeg gået med siden jul aften, så den er jeg meget glad for. Fordi så behøver jeg kigge på min bil hele tiden. For tjek tiden. Og jeg fik en gaveæske fra min ene arbejde. Hvor blandt andet har vi. Det er sådan, der viser mad og sådan noget, som er julehjerter, som jeg vil lave. Så jeg sådan egentlig brugte det meste. Og der var også julestjerner, men jeg gav op, for jeg kan finde ud af det, hvor man kan lave 25 stjerner, så det tager vi til næste år. Og at mit andet arbejde, det er begge to sådan, det er lige ved siden af hinanden, så jeg laver dem samtidig, men altså, der har jeg fået nogle godbidder, en sliksten til Kang Kang, begge to, og nogle sokker. Ridsukker. Store også. Meget fint, men jeg vil bruge sådan noget her. Og så har jeg fået en gaveæske med eyeliner, mascara og makeup fjerner. Jeg går meget sådan hurtigt over det, fordi jeg tænker, at jeg ikke vil uddybe det sådan vildt meget, for der er ikke så meget uddybe. Så har jeg fået et par sokker af min veninde. Og igen, jeg kan altid bruge sokker. Og udover det, så fik jeg nogle godbidder, som jeg allerede har brugt sådan temmelig mange af til her gang. Så nu har jeg godt med godbidder, og lige lidt har jeg ikke flere. Så har jeg fået et par ride tights fra Cuba Lili, eller noget mærke. Men det er også meget fint. Det minder meget om sådan nogle kingslag, jeg har med deres finlæg, fordi jeg kunne godt bruge nogle flere bukser. Men de her, de skulle sådan være... Dem jeg har i forvejen, det er sådan sommerbukser. Og de her sådan noget uld-agtigt indeni og så lidt tykkere, så det er sådan lidt mere brugbart end de sommerbukser, det her om vinteren. Så har jeg fået et par andre bukser. Det er bare sådan hverdagsbukser i grå. Men og det er sådan, det er meget smart ved dem, det er, at det sådan sidder lidt her, fordi normalt er bukser sådan meget store til mig her ved hoften. Men jeg har prøvet dem på, og de er for korte i mine ben, så jeg skal lige bytte dem til en størrelse større. Så har jeg fået et hovedtøj, og det har jeg fået min mor. Og jeg har manglet egentlig ikke et hovedtøj, men min mor mener, at mit hovedtøj er alt for grimt, så hun gav mig et hovedtøj. Og fordelen ved, at hun givet mig et hovedtøj, det er i hvert fald, at der er sådan en fordel nakkestøtte, sådan så hun bliver sådan lidt mindre, for lidt mindre ud i nakken, så man kan sige det sådan. Jeg har fået en lammegrin i hjertelag, brun, men jeg har ønsket mig en lammegrin, den havde jeg så ønsket mig i sort, men den var der ikke i Kang Kang størrelse i sort, men man kan sige, det er delvis også fint nok, fordi hun havde en rød pony, så altså, hun kan passe lidt begge dele, ikke også? Brun og sort. Så har jeg jeg siger bare det samme hver gang, så har jeg. Jeg har også fået et glattejern. Det har jeg fået af alle mine søskende fra GHD. Og jeg har faktisk meget nyt af det, fordi hver gang jeg så glat hår, så har jeg lånt et af mine søster. Og hun bor i Jylland lige nu. Så det er lidt svært for mig, når jeg kommer fra Sjælland, og jeg bor på Sjælland. Hun bor i Jylland lige nu, så det er meget fornemt. Jeg tror, det var alle gaverne. Men udover det, så har jeg også fået på en måde en julegave. Jeg har nemlig vundet en giveaway på Facebook, vandt jeg den, eller Instagram, begge dele eller sådan, ikke? Og jeg var virkelig, virkelig heldig, siden jeg har regnet sammen til, at der var 0,08% chance for, at jeg havde vundet den her. Men jeg vandt det som en 4. adventsgave, og jeg hentede den i går, i dag den 28. Og jeg er sådan virkelig op at køre over det, fordi at
jeg har vundet en 1K-hjelm. Og det er så vildt, altså, det er... Jeg har sådan virkelig, den er bare virkelig pæn samtidig. Og jeg har ønsket mig sådan en slags hjelm i et halvt år sådan. Jeg har ønsket mig en Sam-shell med rose gold. Og men jeg vil også meget gerne have glitter på, men hvis jeg skulle købe en, så skulle det være uden glitter, fordi jeg havde ikke råd til mere. Og men Sam-shell, det sidder faktisk dårligt på mig. Så det er ikke så godt. Men så har jeg vundet en 1K. Og gæt lige, hvordan den ser ud. Det er en pose, den er tilfældigvis en rose gold glitter. Altså, og så en bred skygge. Det er sådan, jeg er ikke så glad for bred skygge, men det ser overhovedet ikke sådan bred ud her. Så jeg er mega, mega glad for den. Og den er bare vildt pæn. Den er rose gold, så glitter, og så bare... Det kunne bare blive bedre. Altså, se lige. Så jeg glæder mig vildt meget til at ride med den i dag og i morgen. I morgen skal det stævne. Og så matcher jeg den selvfølgelig også lige til det ur. Jeg er virkelig, virkelig glad for den. Så, og hvis der er nogen, der er så nysgerrig, så vandt jeg den over på Riders. Riders Club hedder den. Og de har også en mega fed butik, hvor vi lige rundt og kigge ind. Og det var virkelig nogle fede ting, men det var sådan ret sent. Så vi fik ikke købt noget. Hvor det tager en time at køre over for os. Så. Sådan, det er jo ikke en direkte julegave, vel? Men det er stadig ret tæt på. Og jeg har været mega heldig at vinde den, så det er jeg mega glad for. Det er jo bare det vildeste af tingene, og det er ikke engang en julegave. Tusind tak, fordi I gad se med. Og ja, igen, det er bare for at vise mine ting frem, sådan, fordi der er nogen, der godt vil se det. Det er fordi, jeg tænker, se hvad jeg har, det har du ikke. Altså, fordi jeg kunne være mere ligeglad. Det er ikke for at blære mig, men jeg håber, I kunne lide videoen. Hej!